Hvad fanden? Det er kun for dig for over sådan, der ikke er det. Ja! Det er kun dig. Ja. Hvad er det her for en lort af bane? Nå, ja for fanden. Hvad skal vi være? Nå, tak for lort. Lort sted at begynde her, mand. Hold kæft, hvor er du grim, russer svin. Men nu stopper du!
What? Allerede? Jeg ved at røre mig hurtigt. Jeg tror, jeg fik to der! Fuck dig, mand! Jamen, hvordan kan jeg? Ja! Hvorfor? For helvede. Hey, ny præstation. Ej, jeg skulle da tredje pladsen, mand. Prøv at se alle de gange, du er død, mand. Og kæft, får du ringe, mand. Som holdleder. Og på en anden. Hvis jeg skider, så bliver du kramt først. Det går jo an på mange ting. Tag nummer 4. Kan jeg huske den? Hva? Hey! Hey! Den kan jeg sgu da ikke huske, jeg dør max nu. Ah, jo, den her! Jo. Det var den, jeg lige åbnede dig. Bad guy. Først kører! Aaaaaah! Død! Det var det bare, det var bare. Nej! Jeg kan ikke fokusere nu! Åh, det er uhyggeligt. Ja, det er fandme. Fucking røvhul, mand. Hvor er du heldig, du spawner der! Hvor er det rigtigt,
Satans! Ah! Nej, var det dig, Ulrik? Ej, var det dig, Ulrik? Ej, hvor er det hurtigt her! Ja, det er det. Fanden med helg med, du er usynlig der. Usynlig? Ja, eller usårlig, alt fanden det nu hedder. Det der fems der, man lige er i starten. Gå ikke med det lort her, mand. Fanden med et åndsfærd sted, de spawner mig. Hvorfor ramte den ikke, mand? Det er ikke godt, men hvad er jeg tømmer ind i pisset på ham! Pistol!
klart der er, det er jammerlig pis her. I'm going ignite. Very good. Nej! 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 Jeg har stået på to gange! Det kunne lære det. Jus! Jus! Jeg stak på ham to gange. Ja, ja, okay, ja, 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 mm, ja, mm. Hold kæft, ja, mm, hvor ja, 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 mm, møgsvig! Ja, mm. Ja, ja, du ved ikke, hvordan det er at stå i den situation. Det er lidt kæft. Ej, jeg prøver mænd i gangen. Hey. Hvad skal du være? Oj. Hvad? Hvad? Ikke noget. Hold kæft, det er snyd, det der han. For helvede, jeg hopper lige ned i hans ild, mand. Ej, hvor meget skal jeg skyde på dig? Fuck, han er træls. Nej, ham der, når vi til fornum og går ud med bøsserøven, han nakker mig hele tiden. Sådan. Og på det i rækkefølge. Eller drabsrække. Eller fanden, ja.
Det er det, det hedder. Jeg camper også bare for hårdt. Nej, jeg gælder alligevel to og 40 skade der. Klar igen? Nope. Ej, jeg hader ham der! Så godt den der, mand! Ja, det er rigtigt, hvad vi har fået det der lorte shotgun der. Ja! Fuck, du er camper, mand! Du er sådan mega camper! For helvede, jeg trykkede fandme! Ha ha ha. Ja, det var ham. Jeg havde også guldkniv. Han nåede bare lige at få sidste stik, før jeg fik ham. Hvad fanden med ringen, hva'? Kan du huske, hvordan guldkniven er til? Gul. Nej, den er guld. Gul er guld. Det er derfor, det hedder guld. Ikke? Nå. Sidste game, så gider jeg ikke mere af det her. Nej, blæk.
Det er bare de to samme baner, folk de vil. Eller tre. To. Tre. Ja. Mm. Åh, ja. Nej, det er ikke en sø. Det er et hav. Havn. Hav. Nej, det hedder sæn. Det sæn. Nå? Thank you.
Jeg er så pisse af de der lorte shotguns der. Simpelthen bare det værste gang bøssevåben. Bag os! Højre side i vand. Jeg skulle lige til at tage ham, mand! Og det var ham der, NTC'eren der. Nå, han var ret god. Og faktisk pænt. Ja, Kurt og så... Kurt og NTC, det var dem, der nakkede mig mest. Hey, du har fået gas.